2, 3, 4. Kunsten at tegne film, så laver du en film. For at tegne en film skal du bruge et par ting: papir, blyant og rentegningspen, og en historie med filmens handling. Kunsten at tegne film, så laver du en film. Tænk op i hovedet til du får en idé. Tegn så din historie, så alle kan se, hvordan du vil have det hele skal ske. Kunsten at tegne film, så laver du en film. Når du tegner din film, skal du bare have det sjov. Tegn som du vil, vær ikke flov. Det er dig som bestemmer helt for dig selv. Kunsten at tegne film, så laver du en film. Din figur skal du tegne om igen og igen. Design din figur helt enkelt og nem, så alle på jorden kan genkende den. Kunsten at tegne film, så laver du en film. Når du tegner din film, skal du bare have det sjov. Tegn som du vil, vær ikke flov. Det er dig som bestemmer helt for dig selv. Kunsten at tegne film, så laver du en film. Lav en figur for at filmen den duer, som kan gøre skøre ting, som at springe i natten, så der kommer en stor blomst lige i hatten. Kunsten at tegne film, så laver du en film. Kunsten at tegne film, så laver du en film. Kunsten at tegne film.